Hvad gør man, når man synes, ens røv hænger? Man går selvfølgelig i hængeråsbukser. Okay, lad os bare starte den her video. Og vi er tilbage med endnu en Ask Me video, som er min Ask Me nummer 5. Ja, 5. Og som I kan se, så har jeg valgt at klæde mig lidt mere badass den her gang, fordi jeg synes, at Teletubbies og My Little Pony var sådan lidt for børneagtig, kan man sige. Så jeg valgte i stedet for at være klædt som The Dark Knight. Gucci, Martini i hånden og sko for Gucci. Se, den har jeg aldrig rigtig forstået. Er det et plus, hvis ens tøj kommer et bestemt sted fra? Altså alt mit tøj kommer fra genbrugsbutikker, er det også et plus? Nej, vent lige, det er nok et minus. Og er det okay at slå nogen? Mange siger aldrig, og jeg siger en gang imellem. Og så er der så dem, der siger, gul bil! Ja, sætningen gul bil har nok skabt mere smerte end en single fra Nicki Minaj. Og jeg blev mindet om, at det her pjat-dårlig opdragelse stadig eksisterer, mens jeg sad med bussen på vej hjem sammen med en ven. Vi sad og snakker om et eller andet, en blanding af Star Wars og My Little Pony, da han pludselig afbryder mig og råber, gul bil! Og nakker mig en på skallen. Ja, det er 90'erne, så ja. Men i hvert fald, jeg tror vist godt, man kan kalde den her Harlem Shake for en meme. Eller mimi, som idioterne kalder det. Altså, Jens, du har ellers selv kaldt det for en mimi. Kan du huske din katte-episode? Det er der ikke nogen, der kan huske så. Når jeg snakker om katte, så burde jeg måske også nævne den der internet-mimi catbreeding. Den der internet-mimi catbreeding. Den der internet-mimi catbreeding. Catbreeding handler om folk, som der tager billeder af deres kat med ansigtet gennem et stykke brød. En simpel ting, du vil gøre, hvis du ikke respekterede din kat. Men helt seriøst, jeg fatter ikke, hvordan folk kan gøre det. Altså, virkelig, jeg forstår det ikke. Hvordan kan de få katten til at sidde stille? Altså, jeg er selv på min egen kat. Jeg kan ikke få den til at sidde stille. Den flytter sig. Kassa, mis. Kassa, mis. Mis. Kassa. Nej, ikke derovre. Herovre. Mis. Kassa. Mis. Kassa. Nej, kassa. Nej. Spil og det er noget, alle kan finde ud af. Og selvom man ikke dagligt spiller fodbold, så er det næsten en fakt, at alle har prøvet at være med i et spil. Også selvom man var lidt bange for bolden. Okay, Peter Jens. Er du klar til Ronaldinho her, hva'? Sikkert. Ja. Fordi jeg har et glas vand. Denne 200 pakker, stadig ingen Pikachu. Han er der sikkert, men så værsgo, hængeråsbukser. Ja, okay. Men jeg ser det sådan lidt, at det startede med, at en eller anden dude var i et prøverum og prøvede et par bukser. Men da han fandt ud af, at de var et nummer for store, så fandt han også ud af, at det ikke så tosset ud endda. Undskyld herre, men vil du ikke have et nummer mindre? Nej. Fordi jeg har et glas vand. Denne video er blevet skudt i Stormtroop Vision. Fordi jeg kunne skaffe et rigtigt gevær, eller skaffe en hel hjelm. Hvad skal man sige? God dag, mit navn er Jens, og dette er Jenses Forum. Forresten, hvis der er nogen af jer, der har set den her lampe her, så bedes I venlig ringe til mig. Og der var den. Som et ude på landet og ikke kørekortsegne menneske, så kører jeg i bus om morgenen. Og nu om dagen, der kan det være en oplevelse for sig selv at køre i bus om morgenen. Men mener jeg det som en god ting? Ikke nødvendigvis. Siden bus er offentlig transport, så skal du selvfølgelig dele den med offentligheden. Og som sagt, siden jeg kører i bus om morgenen, hvem er det så lige offentligheden er? Børn. Hej, mit navn er Jens. Som I kan se, så har jeg fået en ny skjort på. Ja, det er en af mine venner, der har lavet den til mig, og jeg vil blive rimelig glad for den, for jeg synes, han har gjort et rimelig godt arbejde med den. Hey Jens. Hey YouTube. Ja, jeg kan se, du har fået dig en ny skjorte. Den er flot. Mange tak. Jeg er også rigtig glad for den. Jeg synes, den viser min personlighed rigtig godt. Ja, ved du hvad? Det gør jeg ikke. Hvad? Og den hat der, den skal du heller ikke have. Hey! Jeg synes ikke, det passer til, hvad du gerne vil have. Må jeg ikke have en eller anden form for personlighed? Jo, naturligvis. Du må få det her lille stykke banner til at hænge øverst på din væg. Og så må du få den her firkant som ikon for dig selv. Tak, YouTube. Men det var da så let. Og nu hvis du vil have mig undskyld, jeg skal lige ud og finde mig en ny trøje. Jeg synes ikke, mit design er helt i orden.
Vi var ellers glade nok for dit gamle design. Nej, I var ej. Ask me, hvad vil du gøre, hvis du vandt 500.000 i lotto? PS er en stor fan. Mange tak. Som den specielle Jens, så forventer jeg sikkert, at jeg har store planer på, hvad man kan bruge så mange penge på. Altså prøv lige at kigge på mig, jeg kunne sikkert finde på et eller andet. Men ærligt talt, jeg tror altså bare, I vil gemme den. Så holder du også et par måneder uden at skulle arbejde. Det er sgu da praktisk. Det tror jeg er det simple liv. Men helt seriøst, jeg tror nok, jeg vil købe mig en elefant. Fordi jeg har et glas vand. Ny video ud. Hey YouTube, kan jeg lige se mine abonnementer lige hurtigt? Jo, selvfølgelig. Du skal bare lige gå derover, gå derover, gå derop, gå derhen, stå derovre et øjeblik, og så skulle du meget gerne være der. Forresten, du skal nok lige bruge den her. Men, når YouTube går ind og ændrer på mit shit, der sætter jeg grænsen. Jamen, har I set de nye, de er kommet op med den her gang? YouTube har ændret på deres kanal sådan til weekenden, for der skal jeg nemlig over til min fætter. Hvad med jer? Hvad skal I lave i weekenden? I weekenden? Jamen, der skal jeg på fisketur med min far. Nej, hvor hyggeligt. Held og lykke med det. Hvad med dig? Hvad skal du lave i weekenden? I weekenden? Jamen, der skal jeg på et museum med min bror. Nej, hvor spændende. Det glæder jeg mig til at høre mere om. Hvad med dig? Hvad skal du lave i weekenden? For 7 år siden, der havde jeg en hund, der hed Sigurd. Vi legede altid sammen i weekenden. Jeg kan huske, hvordan hans hale altid vrikkede, når han var glad. Lille Sigurd. Hey man, jeg er en gris, og jeg hedder Fugle. Jeg lakker lige det sidste mælk her. Så kommer vi også af med det. Wow, Jens, hvad er det lige, du laver der? Det er sgu da ikke sådan, du folder en mælkekarton. Hvad mener du? Ja, prøv nu lige at se her. Jamen tusind tak da. Det er alt den trylleri for os min cornflakes til at smage meget bedre. Så som du kan se, så kan du ikke bare flade den, bøje den og så smide den ud. Nej. Men hvad hvis der var noget tandpasta, der ikke var anbefalet? Smager rigtig godt. Selvfølgelig er det anbefalet. Jo, selvfølgelig. Jeg skal også lige prøve at smage din. Hvad fanden er det? Hvad siger du? Mint? Hvad fanden tror du selv? Det bliver sgu da pisse ubehageligt at spise noget som mad, der er alt det pisse i munden. Gå med dig. Nej, jeg skal ikke have noget at drikke. Tja. Spis først. Kan du så gå ud og børste dine tænder? Okay. Alt sammen en del af mors kærlighed. Fordi jeg har et glas vand. En and, som går i matrostøj. Det er sgu nok blevet brugt før. Okay, næste. Var ikke med en hund, der hed Helge eller noget? Altså selvfølgelig, det vil gøre mig mere kreativ, men og den er altså heller ikke længere. Og det er den her video heller ikke, for det var nemlig alt, hvad jeg havde for jer den her gang. Måske bitcher jeg lidt for meget den her video, men det skal selvfølgelig ikke forhindre jer i at kommentere, rate og subscribe. Plus, det vil virkelig hjælpe mig. Og bare er en tøs. For sent. 57, 66, ja, whatever. Mit navn det er Jens, og det er Jens Fårum. Husk at subscribe til min YouTube kanal, fordi at så bliver, faktisk, ja. Du må da meget gerne komme med en bedre forklaring. Og en kasket, der vender mod nordøst, eller nordøst.